Steffen, det lignede længe en 0-0-kamp, men alligevel så henter vi 3 point til sidst. Hvad var det, der gjorde forskellen til vores fordel i dag? Jamen, det var en problemfyldt kamp, og problemet kom med, at vi ikke fik lavet det mål til 1-0, der kunne åbne dem lidt. De kom jo her og ville ingenting overhovedet. Og det kan man mene om, hvad man vil, men det var jo tæt på at lykkes for dem. Og i anden halvleg har de også et par muligheder, hvor de med lidt held kan lave mål. Men vi har en god tro på tingene, og som jeg sagde bagefter, jeg er aldrig i tvivl om, vi vil vinde kampen. Aldrig i tvivl om, vi vil få det her mål til 1-0. Det er bare på den måde, at tophold de laver mål i overtiden, bundhold de indkasserer mål i overtiden. Hvorfor er det så svært at spille mod de her bundhold? Det er vel egentlig Skive og Brabrand, vi har haft sværest mod? Jamen, de lukrerer lidt på banerne, som de er lige i øjeblikket. Det er klart, når man møder de her hold, der er meget langt tilbage, meget kompakte, jamen, der handler det om at køre bolden hurtigt rundt, men som nogle af dem fortalte mig derinde, jamen, vi kan ikke køre på en berøring, fordi den hopper og danser derinde, og det er umuligt at gøre det. Derfor bliver det lidt for trægt i perioder i forhold til det, vi rigtig gerne vil. Og det her berømte 1-0-mål, det ville have hjulpet rigtig, rigtig meget. Men tålmodighed, rigtig god form og en tro på indtil 2 minutter i overtiden på, at vi alligevel får lavet mål, det gjorde vi vandt. Christian, matchvinder med lidt et klud mod til sidst. Prøv lige at fortælle, hvad der foregik. Jo, men Grønning fik jo bolden i en position, hvor vi faktisk helst ikke vil have, at han får bolden. Nemlig, hvor han kan skyde, så jeg tænkte, at jeg skulle ind og prøve at se, om jeg kan følge op på returen, hvis der kom en. Og så rammer han så endnu dårligere, end man kunne have forventet, og så får jeg den så lige drejet ind med knæet. Et mål er et mål, og man skal jo være derinde for at score, så det var fint. Ja, hvordan var det at se den gå ind efter en lidt svær kamp, faktisk? Jamen, det var helt perfekt. Altså, vi har en kæmpe chance til at hjælpe os lige 2 minutter inden, ikke? Og hvor man tænker, så bliver det sgu ikke i dag, men så alligevel så fik vi den trykket ind til sidst, og vi blev ved med at prøve at presse på, og se om vi kunne få et eller andet ud af det, og det er jo svært på banerne lige nu, som bare ikke er særlig gode, og mod hold, som trækker sig rigtig, rigtig langt ned, og stiller sig næsten alle mand ned i omkring feltet, så det var ikke kønt, og jeg kunne også godt forstå, at tilskuerne var lidt utilfredse til tider, men nu håber vi, at vi er tilgivet ved, at vi får lavet et mål her i sidste minut. Og med sejren, så rykker vi ind i top 3, en tabel, som man ikke kigger så meget på, eller hvordan? Nej, jeg synes, vi er egentlig i godt flow lige nu, hvor vi spiller kampe, og vi vinder dem, selvom at vi måske ikke spiller specielt godt. Så jeg tror bare, vi skal holde fast i, at vi ser stabile ud sådan, organisationsmæssigt, og så er der noget, vi kan lægge på. Nu ryger vi ind i en periode også snart, hvor vi begynder at møde topholdene, hvor vi skal være skarpe, hvor vi skal lægge på i vores spil, så ja, lige nu er tabellen egentlig ikke så vigtig.